har vagten? Bertelsen. Hvem har vagten? Bertelsen. Der er ikke rigtig nogen, der svarer her. Hvem har vagten? Palle? Ja. Er der styr på det? Ja, Hvem har vagten? det er Bertelsen. Bertelsen? Vågn op. Du har vagten. Vi skal altså rundt. Hvorfor ligger I og sover alle sammen? Bertelsen, det var dig, der havde vagten. Ja, jeg skal gå på turnus. Hvem var den sidste, der kan videre? Det blev sagt, du skulle have på. Ja. Hvad? Du fik at vide, du skulle have vagten. Det er fat i det. Bertelsen, alle sammen lå og sov, da jeg kom her. Og jeg har fået at vide af din patruljefører, at det var dig, der havde vagten. Det er alvorligt. Jeg ved ikke, om man synes, det var sjovt, det jeg sagde i går. Men der var nogen, som vi ikke stod der en skid på her på kurset. Må jeg lige sætte en hånd i vejret. Godt. Der er en, der er sovet på vagt. Det er noget af det værste forsættelse, man kan lave som patruljemand. Det vil vi simpelthen ikke se. Hvis vi andre kan sove, slappe af, have det godt, så er vi nødt til at stole 100% på ham, der står derude. Ellers kan vi ikke sove og hvile. Bertelsen, du går ned og pakker din rygsæk og bliver dernede. Afgang. Jeg kommer ned til dig senere. Godt, Bertelsen. Det der er sket nu. Du er afgået fra kursus. Du vil nu blive transporteret andet sted hen. Du får udleveret noget mad at spise. Og sover indtil i morgen tidlig og bliver transporteret tilbage til Aalborg. I er nu 11 mand på kursus. Og jeg er skide træt af jer også. Det drejer sig om, når man er afsted her. Teamwork, det gælder om at hjælpe hinanden. I har selv peget på, hvem I forventer, der vil hjælpe jer. Der er 2 mennesker her, der i hvert fald skuffer ham, der er taget hjem. Der har ikke været en skid hjælper hen fra jer. I ved, der er 2, der har fået en røvfuld for at lave noget, de ikke skulle. Og alligevel, så er der ikke nogen, der hjælper ham. Det kan godt være, at I har ment det samme om ham, som vi nu gør. At ham vil I ikke samle på. Men så halvdelen har også sagt, at de vil gøre opmærksom på det. Se nu og hjælp hinanden. I har downperioder, og I er op en gang imellem. Hvad vil du, Pelle? Jeg har min far, Hvorfor noget? fordi jeg vil ikke mere. Det er slut. Du vil ikke mere? Ja, det vil jeg. Okay. Det, modet er væk, og viljen er væk. Du kunne jo godt, hvis du ville. Nej, så ikke. Hvad? Du tror ikke på dig selv længere? De andre har fået en skideball, fordi jeg synes ikke, at de har hjulpet dig. Ja. Efter dig og Vimmerslev, vi fik den første uge der, Ja, der er vi alle sammen klar over, at I er nede. Ja. Og jeg kan godt se herinde, hvem det er, at du har forventet en hjælp fra. Fordi det har du svaret på tidligere. Synes du har fået den? Jeg har fået fra den ene af dem. Ja. Men ellers så... Det er jo der, man skal finde ud af det. At, Ja. og du ville måske have fået mere hjælp, hvis du var mere åben. Givet udtryk for, at i stedet for at bide ind dig selv og så køre ned, giv udtryk for det, at du har skulle slidt ned til anklerne. Det ved vi. Det var jeg sgu.
Jamen, det er jeg ikke spurgt i tvivl om. Det er også det, der var meningen med det jo. Ja. Du har lavet noget, som I absolut ikke skulle lave, og I burde have været sendt hjem på. Jamen, det er rigtigt nok. Lær det, du har fået her. Lad være at tage det som nederlag. Jamen, det er ikke også rigtigt. Brug det. Du har lært utrolig mange ting, også om dig selv. Ja. Og det er sgu det vigtigste, du skal bruge her. De resterende 10 aspiranter fortsætter øvelsen. De ved ikke, at Hunter Force har opdaget dem og venter på den anden side af søen. Wait there! Let's go! On your knees! Down! Right! Lay down! Kick off! Lay down! Get it off! Hand on your head! Hold op. Okay, look at me. Look at me. You are now going to identify your equipment. Put off. I want you to stand perfectly still. I want you to identify your equipment. Point it out now. Go and look for it. Go and find your equipment. Bandage. Bandage. First aid. Your underwear off. The map that you were using last night. Underwear off. Put those on.